Der var engang en publikum, der kom hen og sagde til mig, at hun kunne se, at vi kunne godt lide at stå på en scene. Jeg optræder som en del af Flying Superkids, fordi jeg elsker fællesskabet, vi har herude. Jeg elsker at optræde, og jeg elsker at lave gymnastik. Jeg synes, det er så sjovt at optræde, for man bliver bare så glad inden. Jeg synes, det er fedt at være sammen med venner og lave et fedt show på publikum. Når du står inde på scenen og giver noget ud til publikum, så kan man se, at de begynder at klappe, og nogen får et smil. Og du ved, hvor meget arbejde du har lagt i det, og så er det fedt endelig at kunne vise det til nogen. Nogle spørger mig, om jeg er nervøs, men det er jeg ikke, fordi jeg ved, at hvis noget går galt, så tager vi det bare igen. Jeg synes bare, det er fedt, at publikum er vildt begejstret. Vi håber at se dig og familien til Flying Superkids.